Jamen Christian, der venter en modstander fra en højere hylde, Randers FC fra Superligaen, som vi har mødt før. Hvad er det, vi skal gøre os klar til frem mod dem? Ja, vi får, får forhåbentligvis en sjov kamp. Vi havde på stykke af dem sidste år mod et rigtig, rigtig stærkt hold fra en bedre række end os. Og det bliver sjovt at måle sig med dem. Det glæder vi os meget til. Vi håber, der kommer mange mennesker og bakker op, og vi kan få en god oplevelse. KF har før vist, at de kan bide skære med klubber af højere kaliber, end hvad vi selv har været på, i hvert fald tidligere. Så hvad forventer du, at vi kan byde op med? Jamen, jeg forventer, at vi gør det samme. Jeg forventer, at vi går ud og viser, at det her det er vores hjemmebane, og det er vores fort, og driller den. Det er sådan notorisk i pokalturneringen, så de store hold de har en tendens til at undervurdere de lidt mindre hold, og det har vi lukreret på før, og det vil vi også gå ud og lukrere på igen, helt sikkert. Igennem de sidste par kampe, der er der desværre gået en række mål ind mod os, og nu kommer vi som sagt op mod en endnu sværere modstander. Så hvad skal der arbejdes på for at lukke dem ned? Det er klart, hvis vi skal have en chance på onsdag mod Randers, så skal vi stå godt i vores forsvar. Vi skal have marginalerne på vores side, og vi skal ture holde fast i bolden i nogle længere perioder, end vi har gjort de sidste kampe. Det er det, vi arbejder på træningsbanen, at være lidt mere boldbesiddende. Så skal vi nok holde dem væk. Jo mere vi kan spille op ad banen, jo mere vi kan spille på deres banehalvdel, jo bedre står vi rustet til at stå imod i den anden. Men hvordan kommer sådan en kamp mod Randers, en svær kamp oveni, også et svært Nordic Bet Liga-program? Jamen, det er jo det, vi må være klar til. Altså, det er jo det hold, vi nu er. Vi er et stærkt hold, vi spiller i en stærk liga. Vi har gjort det godt, og det her det kan jo være med til at give noget energi til os igen, og som vi kan trække med over i Nordic Bet Ligaen. Men det er jo klart, det er et hårdt program lige i øjeblikket, men det er vi også klar til. Vi har en bred trup, den er stor, og det beviser vi nu.